Hej alle sammen. Vi vil gerne herinde fra eRyger.dk forklare lidt nærmere om EcoW og hvordan det fungerer. En EcoW kan komme enten i en gaveæske, eller så kommer den i en Eco-taske. Inde i æsken gemmer der sig et vækststik, en nålflaske, en USB, 2 batterier og 2 EcoW-toppe. Jeg vil nu vise jer, hvordan den elektroniske cigaret fungerer, og hvordan man påfylder væske. Den elektroniske cigaret i det her tilfælde består af et batteri, en EcoW-top og et mundstykke. Måden man påfylder væske i EcoW er ved at tage mundstykket af. Indeni gemmer der sig et lille hul. Dette lille hul påfylder man væske i. Det gør man ved hjælp af nåleflasken, som man har fået med i pakken. Der tager man proppen af den, finder det lille hul og påfylder væske. Clearmasteren kan indeholde 2 ml væske. Jeg tager nu mundstykket tilbage på plads, skruer nu toppen på. Jeg vil nu vise jer, hvordan man oplader sit batteri. Gør man ved at skrue toppen af, tager USB-stikket og skruer batteriet på. Man kan nu oplade på computeren, eller kan man tage vækststikket, montere det på, så kan man bruge stikkontakten. Når batteriet oplader, lyser lyset her rødt, og når det er færdigt opladt, lyser det grønt. Jeg skruer nu batteriet af, og skruer toppen på igen. Denne cigaret er nu klar til at blive dampet på. Vi ønsker jer en rigtig god damp herinde fra eRyger.dk.